Hej, mit navn er Nana, og jeg er seksualunderviser. Det her, det er Nana Sexblog, og i dagens afsnit, der skal det handle om penisstørrelse. De fås jo i mange forskellige udformninger og størrelser, og rigtig mange unge drenge, teenage-drenge, men sådan set også nogle voksne mænd, er altså lidt nervøse for det her med, om det nu er stort nok, og om de nu kan tilfredsstille deres partner. De allerfleste drenge og mænd, de bekymrer sig altså helt uden grund. Og det håber jeg netop, at I vil finde ud af ved at se det her afsnit af Nana Sexblog. Måske sammenligner de deres pik med deres kammerater i badet efter gymnastik eller efter fodbold. Og så kan det være, at de kan blive lidt nervøse. Her skal man lige vide, at der er altså rigtig stor forskel på en pik i slap tilstand og når den er stiv. Det vil altså sige, at i slap tilstand, der kan den godt være meget, meget stor, men så vokser den måske tilsvarende ikke så meget stiv tilstand. Så det kan altså snyde rigtig, rigtig meget. Man skal også huske på, at man altså først er fuldt udvokset, når man er omkring de der 21 år, når man er mand. Og det vil sige, at pikken for det meste bliver ved med at vokse indtil da. Mange drenge og mænd får nok også deres mindreværdskomplekser for porno. Fordi i porno, der er pornoskuespillerne jo altså castet til, at de skal have en kæmpe pik. Og det er altså ikke særlig realistisk i forhold til, hvordan gennemsnittet ser ud i virkeligheden. Fordi hvad er gennemsnittet? Rigtig mange unge, de tror faktisk, at det er meget større end det er. Det er jo ikke så underligt, når de ser pornofilm, hvor mændene måske har en pik på 25-30 cm. Gennemsnittet er altså mellem 10-20 cm. Det vil altså sige, at de fleste de har en pik, som er imellem det her 10-20 cm. Det vil sige, at der er nogen, der har en pik, der er lidt mindre, og nogen, der har en pik, der er lidt større. Men det her er det, vi kalder normalen, hvis vi kan sige det sådan. Tykkelsen kan jo altså også have noget at sige. Faktisk en hel del. Den er måske næsten vigtigere end selve længden på pikken. Og der siger man, at cirka gennemsnittet, det er de her 8-12 cm i omkredsen. Altså det vil sige, at hvis man måler hele vejen rundt om pikken med f.eks. et målebånd, så vil det nok i gennemsnit være det. Jeg oplever, at størrelsen er rigtig vigtig for mange drenge og mænd, og jeg oplever også, at mange faktisk lyver om størrelsen på deres pik, både over for kvinder, men også over for kammeraterne, fordi det simpelthen er sejt at have en stor pik, og selvom at den faktisk er helt normal og inden for gennemsnittet, jamen så er der faktisk mange, der lyver alligevel, fordi hvem har lyst til at være gennemsnitlig? Det er jo en lidt underlig tendens, må man sige. Men igen, jeg forstår det jo godt, hvis man har set mange pornofilm, fordi der er pikkene altså bare rigtig, rigtig store. Man kan jo godt lidt undre sig over, hvor den her tendens til, at den større nu bedre, den er opstået henne. Men hvis vi snakker rent anatomisk, altså i forhold til kvindens krop, så er der sådan set ikke så meget, der taler for, at en større pik skulle være bedre eller skulle kunne tilfredsstille hende mere. Det er der sådan set flere grunde til. For det første kan man sige, at kvindens skede er elastisk. Det vil sige, at den tilpasser sig altså til de fleste størrelser. Både hvis du har en meget stor pik, men også hvis du har en mindre pik. Og det er jo ikke sådan, at hvis hun nu har været sammen med en, som har en pik på størrelse med en fra pornofilme, og hun så er sammen med dig, som har en helt normal størrelse pik, at hun så lige pludselig ikke kan mærke noget. Sådan er det altså ikke. Det er ikke sådan, at kvinden hun bliver slap på den måde af at have boldet med en fyr, som for eksempel har en stor pik. Så det behøver man ikke være nervøs for. Faktisk er det sådan, at pigen eller kvindens skede faktisk ikke er særlig dyb. Det vil jo altså sige, at der ikke er plads til sådan helt vildt meget. Når jeg ikke siger særlig dyb, så er det faktisk sådan, at når pigen ikke er ophidset, så har hendes skede for det meste en dybde, der vil ligge omkring 9-11 cm. Det er altså ikke særlig meget. Når hun så bliver ophidset, så trækker livmoderen sig så lidt længere op i kroppen, og så bliver hun så et par centimeter dybere, og der vil så være plads til lidt mere. Men det er helt sikkert, at hvis man har en pik, som man sagde i pornofilme, eller meget over det her gennemsnit, som er de her 20 cm, jamen altså så vil det simpelthen gøre ondt på rigtig, rigtig mange piger at have sex, og der vil være stillinger, som simpelthen vil være for smertefulde. For eksempel doggy style, hvor fyren han tager pigen, mens hun ligger på alle fire. Det kan være ret hårdt, fordi han trænger ekstra dybt op i hende, og på den måde rører hans livmoderhals på en måde, som kan være smertefuld. Det skal lige understreges, at det altså ikke er farligt. Udover der at være stillinger, som ikke er super godt, hvis man har en kæmpe pik, jamen så kan man også sige sådan noget som analsex, mindre man lige er pornostjerne altså, vil det højst sandsynligt være et no-go, hvis man har en meget, meget stor pik. Og det kan måske ovenikøbet også være svært at give ordentlig oralsex, hvis fyren har en rigtig stor pik.
Omvendt kan man sige, er du udstyret med en ordentlig, jamen altså, så vil der jo omvendt også kunne være stillinger, som vil være lidt lettere for hende at klare. For eksempel en missionærstilling, eller hvor hun sidder øverst, sådan, så hun ligesom kan vælge, hvor meget der kommer ind i hende. En anden grund til, at det er lidt underligt, at det her med, hvor stor pikken er, det er blevet en målestok for, hvor meget man kan tilfredsstille en kvinde. Det er jo altså, at klitoris jo altså ikke sidder inde i skeden, men som bekendt udenpå, altså hvor de indre kønslæber de mødes. Og det er jo sådan, at klitoris er kvindens lille lystknop, og der er altså ca. 80% af alle kvinder skal på en eller anden måde stimuleres der for at få orgasme. Altså enten røres, gnides eller slikkes der. Så man kan sige, det er jo lidt ulogisk i forhold til at have ind-ud sex, altså med pikken ind i skeden. Derudover så er det, der er mest følsomt på kvinden, ud over klitoris altså, omkring skedeåbning og ved hendes kønslæber. Hvis man så alligevel er i besiddelse af det, som man vil kalde en pik, der er under gennemsnittet, altså under de her 10 cm lang stiv tilstand, jamen så må man jo ligesom prøve at få det bedste ud af det. Og det er der sådan set mange måder, man kan gøre på det. For det første så er mange mænd, som har mindre pikke, de er rigtig gode til f.eks. at bruge deres mund eller bruge deres fingre, som helt fint og måske endnu bedre kan tilfredsstille en kvinde. Derudover så kan man jo sige, at en lille pik kan måske ramme nogle andre punkter inde i kvinden, som en stor pik ikke kan, og selvfølgelig også omvendt. Men en lille pik kan måske lettere gå ind og ramme hendes G-punkt, som altså kun sidder de her cirka 5-7 cm op i skeden på hende. Man kan også sige, at kvinden faktisk kan gøre en lille smule for at afhjælpe det her problem, hvis man har en pik, der er mindre end gennemsnittet, ved at hun kan prøve at lave nogle flere knibeøvelser. Altså her, hun knipper bækkenbunden sammen, ligesom hun skulle knibe en stråle over, når hun tisser. Hvis hun gør det, så træner hun simpelthen musklerne ned i skeden, og på den måde så kan hun stramme om pikken under samme leje, sådan så det føles som om, at der er lidt mere snævert derinde. Hvis man kigger rundt på internettet, også på diverse pornosider, jamen så er der jo altså rigtig mange midler, der lover, at du kan få en stor pik. Det er både piller og pumper og vægte og hvad ved jeg. Lad være med at tro på det. Det er løgn, og det er pure opspind. Lov mig ikke at gøre det. Det kan i værste tilfælde være farligt for dig, altså for dit helbred, og det hjælper ikke noget, så lad nu være med det. I forhold til at få lavet en penisoperation, så er der altså bestemt heller ikke noget, jeg kan anbefale. Faktisk er der ikke nogen steder i Danmark, som gør det på helt almindelige mennesker, og det siger jo så måske lidt om, hvad det er. For det meste er resultatet ikke særlig godt, og den bliver altså heller ikke særlig brugbart, når den skal være stiv i action. Og det er jo altså lidt lige meget så. Slutter det her afsnit af Nanna Sexblog omkring penisstørrelsen. Og jeg håber, at du blev lidt klogere på det, måske også lidt mere rolig, omkring hvorvidt du kan tilfredsstille din partner. Og ja, ellers så husk det gamle ordsprog, det er ikke størrelsen, det er gørelsen. Måske er der alligevel noget om snakken. Ha' det rigtig godt, pas på jer selv, så vi ses. Hej hej.